Hello and welcome to another vlog. Idag det blir en vlog. Ja, en vlog. Fordi en mig glæder sig, vi skal ned og se hans storebror spille fodbold. Så, præcis. Nu er vi så på vej hjem til at hente min cykel, fordi at Lars er biker. Ja. Har du egentlig fortalt, hvad vi skal? Ja. Og hvis jeg ikke har fortalt dem nu, så bare lige, vi skal op og se Tobias spille fodbold. Slash en dag med Thijs og Lasse, slash yeah. Et eller andet, slash. Ja. Yeah. Og nu kommer men, der et dejligt fly. Så ses vi nede på boldbanen. Nu er Lasse så i gang med at ramme overlægge, fordi vi lige er kommet ned, så skal han lige lave fristet tryk. Se, der sidder Lasse. Vi kom lidt for tidligt. I går, Lasse. Thijs, han vil gerne være der en time før. Nej, jeg vil ikke. Og det har vi sagt. Nå, vi er i gang med at lege. Et eller andet mega nat. Så skal jeg sidde her. Og så sidder jeg her, og så skal Lasse til den nu. Er I klar? Hej, og velkommen til Bennys klatreshow. I dag skal jeg vise jer, hvordan man klatrer. Så ja. Den her, den er lidt våd, så det bliver lige ekstra arbejde i dag. Det vil jeg gøre, jeg bare løb. Bare løb. Eller. Ja. Altså. Jeg viste lige, hvad man ikke skulle gøre. Ja. Se, man gør bare sådan her. Easy. Ja. Hej. Ja, nu vil jeg så lige vise, hvor hurtigt jeg kan komme helt over til den der. Hvis min kameramand lige kunne drej sin. Ja, tak. Den der. Ja, den vil jeg lige vise, hvor hurtigt jeg kan komme. 3, 2, 1. Skud så! Og tilbage igen. Han er ked af det. Der kommer en bil. Det er så meget akavet, det der. Og løbet slutter om 3, 2, 1. Ja, du nåede det ikke. Det var bare ærgerligt for dig, Kai. Kai, det var ærgerligt. Eller hvad du nu her. Benny. Nå, Benny skal hente den der bror. Hent bolden, Benny. Oh, hvad er det? Du skal hente bolden, Benny. Lasse, skorstræk Benny. Nu sidder vi så lige her, og de spiller stadig. Der, ja. Og det går ikke så godt. Det står, hvad hedder det? 1-0 til de forkerte. Så ja, det var egentlig bare status fra nu. Så er det en dag efter nu, og vi fik set guldtuben i lørdag, så vi filmede faktisk den her vlog en søndag. Det var så, jeg vil sige, det var i går. Og jeg, det er så mandag nu, og jeg kom hjem til Lasse i lørdags, fordi vi skulle sove sammen. Og jeg kan lige til min andre planer. Og så kom jeg hjem til Lasse, fordi vi skulle sove sammen. Og så, ja, så sov vi sammen, og vi havde det rigtig hyggeligt, vi så guldtum og så der. Men og så filmede vi så den der en dag med Thijs Lasse. og det gik jo også fint nok. Bare lige for Tobias. Men jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I gad sig med. Husk at like og subscribe og alt det der.